Valby. Lad os lige se, om han er hjemme. Bum og on. Godmorgen, Mathias. Går det godt? Det gør det meget godt. Så er godt, du er ude her klokken 9 om morgenen. Ja, selvfølgelig. Kom ind, Bob. Yes, tak. Wow. Ja, der var nok godt nogen, der sagde, at du havde en stor Jordan collection. Ja, Det må man sige, du har. kan godt lide Jordan, så... Ja. Og hvor længe har du samlet på Jordan sko? Altså jeg tror, jeg købte mit første par i 2011. Så det er faktisk ikke så vanvittigt lang tid, jeg har samlet på det, synes jeg. Ja, i 2011, der købte jeg Kawhi 54 Jordan 5. Og så er det bare sted derfra, ikke? Så vil du sige, at din sneakermani startede med Jordan sko? Ja, Eller startede før? 100%. 100%. Alright, så det var den allerførste Jordan, jeg nogensinde købte. Det er Jordan 5, Kawhi 54. Kawhi 54, det er en streetball turnering i Paris, som Jordan Brand de sponsorerer. Og så nogle gange så slår de hovederne sammen og laver nogle collabs, og det er bare heldigt hver gang de gør det, for så kommer der sådan noget her. Hvis du prøver at mærke læderet i forhold til de Jordans, der kommer ud nu, så kan man mærke, at det er tumbled leather. Det er virkelig god kvalitet, det er virkelig godt sammensat. Man kan ikke se noget lim her i syningerne, som man kan med nogle af de nyere releases. Så det er bare en rigtig god sko, rigtig godt sammensat. Og så den unik i farven også, ikke? Jo. Og så går vi med vores sko. Ja. De første jeg købte, det var det her par. Og så du har 2 af dem? Jeg har 2 af dem, ja. Det var faktisk de første. Du kan se, at jeg har gået med dem lidt mere. De begyndte at crease stille og roligt. Så det var faktisk det første par, jeg købte. Har du tjekket resale pricen på den her i dag? Eller Ikke på dem der. Jeg kan de fleste resale prices på de andre, men jeg ved ikke. Det er fordi, det har aldrig nogensinde hent mig at sælge dem. Så jeg har faktisk ikke tjekket. Jeg vil tro, den ligger en del over retail. Ja. Cool. Jeg kan se, du har en del etter også. Altså i mine unge dage, der havde jeg også selv en masse etter. De er jo stadig super hype, især når det bliver re-released. Det er det i hvert fald. Hvorfor tror du, de er så hyped? Især i USA er det jo, folk står virkelig i kø, ikke? Ja, altså det tror jeg, der er 2 grunde til. For det første, så er det fundamentet, det er helt grundlaget for Jordan Brand, fordi det er den første Jordan, der nogensinde kom ud. Og for det andet, så ligner det ikke en decideret basketsko. Altså den er ikke lige så klodset som 3'eren, den er ikke lige så stor som 5'eren, og den er nemmere at have på end 7'eren er. Altså selve silhouetten, den er klassisk. Det er jo bare en høj sneaker, ikke? Og så når de udgiver den i sådan nogle farver her, så kan man ikke andet end at holde af dem. Og det er jo den klassiske colorway, du har der allerede. Jamen altså, der kom en række OG colorways ud i sin tid. Det her, det er en af dem. Det her, det er den colorway, som folk de kan lide at kalde for band. Fordi der er den her historie med, at den her farvekombination, den gik imod reglerne i sin tid, 1984-1985. Og NBA gik ind og regulerede og sendte breve til Nike om, at Michael Jordan ikke måtte have den her sko på. Og for hver kamp han havde den på, så fik han en bøde på $5.000, som Nike med glæde betalte, fordi det var rigtig god marketing. Det er en udbredte forståelse, men det er en løgn. Det er aldrig nogensinde sket. Michael Jordan har aldrig nogensinde spillet en kamp i den her sko. Men det er der mange folk, der tror. Den sko, han startede med at spille i, det er den, der hedder Nike Air Ship i 1984. Og den lignede den her rigtig meget, den havde de samme farver. Så da NBA gik ind og ligesom bandlyste Nike Air Ship, så valgte Nike Brand at sige, okay fint, den er bandlyst, så vi laver en helt ny sko, vi kalder den for Air Jordan, samme silhouette, samme farve, og så fortæller vi hele verden, at det er den her sko, som NBA gik ind og bandlyste. Og det er et perfekt kampagne, perfekt marketing, og ja, de solgte jo nærmest sig selv, ikke? Men det første brev fra Nike, det kom den 18. oktober 1984. Og Michael Jordan havde sin første Jordan på den 17. november samme år. Så det var en hel måned efter, at skoen var blevet bandlyst, der havde han sin første Jordan på. Og det var bevis nok for, at han aldrig nogensinde spillede i den. Men hvis der er nogen, der kan bevise, at han at han har spillet den her sko, så må I få det her fra mig. Og det har jeg på film. Og så her, der har vi et eksempel på en colorway, som ikke er en OG colorway, men som alligevel blev revet væk fra hylderne, da de kom ud. Jeg var så heldig, at jeg vandt en konkurrence
i samarbejde med TV2, og jeg fik sponsoreret en tur til New York og se All-Star Weekend. Og når man er i New York, så skal man i Flight Club, og det var jeg selvfølgelig. Og så fandt jeg dem her. Air Jordan 1, den her hedder Mellow, efter spilleren Carmelo Anthony, der nemlig spiller i New York Knicks. Så ja, det er et eksempel på en sko, som ikke er en OG Colorway, men som stadig har et virkelig fedt design, en virkelig fed farve, som ligesom de andre, så er den meget enkel. Den her er ikke lavet i læder, den er lavet i suede i stedet for. Men den er stadig bare fed sko, ikke? Nu er vi nået til Jordan 3'eren, som efter min smag også er en af de mest legendariske nogensinde. Her har jeg 2 af de originale colorways. Den ene, det er 3'eren True Bloom, også lavet i virkelig godt læder, hvis du spørger mig. Og den anden er den nok lidt mere populære Black Cement. Black Cement, det er den første sko nogensinde, som har inkorporeret det her elephant print, hvilket gjorde den meget revolutionerende i sin tid. Den kom ud i 1988, så det er altså godt at være 29 år siden. Og vi ser stadig sko den dag i dag, der har elephant på, og det er fordi, at den her sko ligesom banede vej for dem. Og hvis der er nogle af de yngre sneakerheads, som kan lide sådan noget her, men ikke kan lide sådan noget her, så er der bare noget galt, hvis du spørger mig. Fordi uden den her, så vil der aldrig nogensinde have været noget, der overhovedet ligner det her. Og det mest, hvad skal man sige, banebrydende ved den her sko, det er jo netop altså elephant print. Men ja, det startede her. Lang tid før, at den er kommet ud. Jeg så den der A$AP Rocky video, hvor han havde de der bones på, så var det okay. I gotta have that shit. Og så var jeg på DBA, og så jeg en eller anden sådan lidt ældre dude, der havde bones, og han havde flames, og han solgte dem for 1000 kroner for begge par. Han havde gået i dem 2 gange hver. Så tog jeg toget til Lars Tønskeds mark, gav ham penge, 2 skoene og smuttede hjem igen. Så jeg har bones på 1 gang, men jeg har aldrig gået i dem der. Jeg tror, at hvis du spørger 100 Jordan-fans, om hvilken Jordan de bedst kan lide, så vil i hvert fald 50 af dem sige, at det er 4'eren. For det er også en af de mest udbredte og en af de mest populære colorways. Det her, det er en OG colorway. Hvis man lige ser bort fra de her guldpletter, som jeg selv har lavet. Men den OG colorway kom ud i 1989, Fire Red. Det her par er fra 2006, og det er Mars Blackmon Edition. Der er mange, der kender Mars Blackmon fra reklamerne med Michael Jordan i 80'erne og 90'erne. Hvor de snakker om, at Michael Jordan er så god, fordi at det bliver nødt til at være skoene, der gør, at han er så god. Så legendarisk sko, og det er en af de ældste sko, jeg har, fra 2006. Det her, det er Pure Money, eller White Metallic 4, 2017 release. Og hvis man udenbart kigger på den, så er det en meget nice sko. Hvis man går i detalje med materialer og med læderet, så er det en klart forringelse af, hvad man tidligere har set fra Jordan Brand. Så husk, at den er kommet ud i 2017. Og så har vi den her, som var den første Pure Money, der kom ud. Og den er fra 2005. Og hvis du bare mærker her, så vil du kunne mærke en klar forskel i læderet. Ja. Kæmpe forskel. Tumbled leather, det her, det der, ja. Jeg vil nærmest kalde det for plastiklæder, ikke? Og det kan man godt mærke forskel på. Kæmpe forskel. Så bare, altså, i selve kvaliteten er der kæmpe forskel på det, som Jordan plejede at udgive, kontra det, de udgiver nu om dagen. Og det, jeg synes, det er virkelig ærgerligt. Og det er nok også en af de store faktorer til, at det ikke er så populært længere. Det her er en Raging Bull 5'er. Den kom ud i 2009. Og den var virkelig, virkelig eftertragtet. Det var slet ikke til at få fingrene. Det var slet ikke til at få fat i dem. Så jeg var på Facebook en dag. Og så jeg, at Felix DeLuca, som i min optik var en af de bedre Jordan-samlere, dengang han samlede, han har sat hele sin kollektion til salg. Og det var blandt andet Black Cement 3'er, det var Grape 5'er, jeg tror det var Concord 11'er og noget af den stil. Men han havde stadig fast på 3 par, og det her var et af dem. Og så gik det så nogle måneder, og så besluttede han sig for at sælge helt ud, og så kom de her så også til salg. Så det første jeg gjorde, det var bare, at jeg skrev til ham, jeg var ligeglad med hvad de kostede, jeg skulle bare have fat i dem. Vi blev så enige om en pris, og vi mødtes på Nørrebro. Vi stod og snakkede lidt, og han er den flinkeste dude, jeg nogensinde har snakket med. Han kunne snilt have solgt den til mig for 5-6.000, men fordi han hellere ville have, at skoene skulle videregives til nogen, der rent faktisk var glad for skoene, og ikke bare ville sælge dem videre, så slap han den alt for billigt. Så skud ud til Felix DeLuca for de her sko. Det her, det var en pack, hvor at
begge skoene er vilde, hvis du spørger mig. Så da jeg fik fat i Raging Bull, den røde fra Felix de Luca, så gik jeg også efter den her, som er en del af pakken, ikke? Den er lavet i 3M-materiale hele vejen rundt, så det er reflekterende. Og så er det bare en unik colorway af en ellers legendarisk sko, ikke? Så nu har jeg hele pakken fra 2009. Jordan har jo vundet 6 mesterskaber, og det passer jo rigtig godt med, at vi er nået til Jordan 6. Det gør det. Og du har 3 par der, men jeg kan se, at du har en special box helt øverst oppe. Jamen, jeg har faktisk en 6'er her, som passer rigtig godt overens med det med, at Michael Jordan har vundet mange mesterskaber. Og den her, det er en 6'er. Den udkom i den, der hedder Champagne and Cigar Pack tilbage i 2014. Det er det så champagne-versionen. Og den er lavet for ligesom at hædre Michael Jordans 6 mesterskaber. Han vandt i 91, 92, 93. Så gik han ligesom på retirement, kom tilbage. Vandt han i 96, 97 og 98. Så han har 6 mesterskaber, og han har 2 3-peats. Og det er noget af det, der gør ham til den største nogensinde. Her bagpå så er der indgraveret 6 stjerner for hans 6 mesterskaber. Og heroppe så kan man også se årstallene. Der står 91 til 98. Det var så den årrække, hvor han vandt sine 6 mesterskaber. Udover det så er der championship-ringen her foran. Og så står der Year of the Six 1991. Det er der, hvor den første 6'er den udkom. Unik farve. Den er lidt svær at gå i, netop fordi at den er så, hvad skal man sige, i øjenfaldene. Men den er lavet i glow in the dark sål, heel tab og heroppe. Så bare et unikt design. Unik Jordan. Rigtig hurtigt. So close. Nu er vi nået til Jordan 11, som ofte bliver kaldt for den mest hypede Jordan nogensinde. Det er nok mest på det amerikanske og asiatiske marked. Den er så speciel og i øjenfaldene. Men det her det er 11'eren, som efter min forståelse er Michael Jordans personlige yndlings Jordan. Det var ham, der ligesom befalede, at Tinker Hatfield skulle putte det her patent leather rundt om. Det stopper for creases, og det gør den også til en rigtig god sko at spille basket i. Og så er det så en high top, ligesom de fleste Jordans, så den sidder rigtig godt og giver god ankelstøtte. Og så er den bare, legendarisk. Jeg mener, at det her var enten 2009 eller 2010 release. Jeg ved ikke, om du har set det, men der var den dokumentar, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, hvor at folk de campede flere dage for den her sko. Og det var et mall, altså et storcenter. Og da de åbnede, så stormede folk ind, og der var faktisk 2 eller 3 drenge, der blev stukket ihjel og berøvet den her sko, da de var på vej hjem. Det her det er Jordan 12, og den hedder Flu Game, fordi man mener, at Jordan var hårdt ramt af The Flu, da han skulle spille mod Utah Jazz i 1997. Man kunne se, at han ligesom haltede på banen, da de skulle ind, og hver gang han ligesom scorede point, så var han også bare ved at falde sammen. Hver gang der blev kaldt timeout, så blev hans teammate Scottie Pippen nødt til ligesom at bære ham ud på bænken, fordi man kunne se, at han havde det så dårligt. Der er faktisk rigtig mange teorier om, hvorfor han havde det så dårligt. Der er nogen, der mener, at han var hårdt ramt af tømmermænd, fordi han festede dagen inden, selvom de skulle spille playoff-kamp. Der er nogen, der mener, at den pizza, han spiste aften før, var blevet forgiftet af de lokale pizzeriamænd. Og så er der så nogen, der mener, at han bare havde the flu. Men uanset om han var ramt af det ene, det andet eller det tredje, så lavede han 38 point og vandt kampen, selvom han havde det fysisk rigtig skidt. Det par, som Michael Jordan spillede i den kamp, han spiller altid i 2 par sko i løbet af en kamp, han skifter dem op. Men så et af de par, han havde på i kampen, er lige blevet solgt på auktion eBay, og jeg mener, de blev solgt for $108,000. Hold da kæft. Så det er ret crazy. Michael Jordan? Okay, med frygt for, at folk ligesom slukker for det her, så vil jeg gerne vise dig nogle fortrudte køb. Jeg har en lille Jeremy Scott-kollektion. Til dem, der ikke ved, hvad Jeremy Scott er, så er det en designer fra Adidas, der godt kan lide at være ekstravagant. Kan man sige det? Vi starter stille og roligt og mildt med dem, der hedder Letters. Udgivelse af Jeremy Scott. Hvis du nogensinde glemmer, hvordan man staver til Adidas, så har de skrevet det med stort Adidas. Går vi videre til måske den mest populære Jeremy Scott nogensinde. Og en, som der faktisk blev gået med, da den udkom.
Det er Bones. Og ja, der kan man jo bare drage kontraster. Man kan se, at er Jordan 3 før, de første til at lave elephant print, Adidas de har så valgt at lave leopard print. Men ja, det ligner lidt en sko, som Flintstone måske kunne finde på at gå i. Har du gået i den her? Så er der et par wings. Meget svært at gå med, men hvis man bare kigger på den, så er det jo egentlig altså... Nej. Den er aldrig blevet gået med. Så den her tror jeg faktisk muligvis, at jeg kommer til at sælge en dag. Bare fordi jeg ved, at jeg ikke kommer til at gå med den. Men så laver jeg nok en Felix de Luca, og sælger den billigt til en dreng, der rent faktisk gerne vil gå i. Så har vi den største Adidas box, jeg ejer. Og det er Heat. Det er Flames. Og ja, jeg tror ikke rigtig, vi skal snakke mere om den. Så har folk i hvert fald set. Hvorfor har du købt de her Jeremy Scott sko? Altså for at være ærlig, var jeg faktisk fascineret med dem til at starte med. Netop fordi, at de var så unikke og så banebrydende. Altså man havde ikke set noget andet, der ligesom lignede det. Og jeg er ikke kun en, der går med skoene, jeg er også en, der rent faktisk samler på dem. Og jeg vil gerne have noget, som andre ikke har. Så det var egentlig det, der ligesom startede og satte ild til, at jeg gerne ville gå efter de her Jeremy Scott sko. Men så nu, når jeg har haft dem i nogle år, så det ligesom gået op for mig, at jeg ikke kommer til at gå i dem alligevel. Og så, ja. Yeah. Hvad synes du om det der resale game, der er foregået her de sidste 3-4 år? Altså, i starten var jeg lidt skeptisk. I starten kunne jeg ikke rigtig lide det. Jeg synes ikke, at det var fair, at folk de ligesom sad i kø for at købe en sko, som de ville sælge videre. Når der var folk, der rent faktisk gerne ville gå med dem. Men så lidt efter lidt, så lærte man ligesom at acceptere spillet. Det gør det også lidt sjovere, når det er så eftertragtet. For så er det nemlig sværere at få fat på skoene, medmindre man vil betale dyre domme for dem. Men det er jo en af tingene, som resale-markedet også har gjort, det er, at man kan jo få alle skoene. Hvis man bare vil betale de rigtige penge for dem. Ikke? Men sådan noget med camp og det ene og det andet, det er ikke lige mig, men hvis det er det, folk vil for at få fat på skoene, så altså fred være med det. Skal vi... Det var fordi hver gang jeg ser nogle videoer, hvor de afslutter, så skal de give hånd, og så gør de sådan... Nå, Mathias, tak fordi at du har inviteret os hjem til dit hjem her klokken tidligere om morgenen. Og har givet at bruge tid på os og fortælle om din kæmpe, fantastiske samling. Hvis I har et take på, hvorfor Jordans ikke er så hype herhjemme, som det har været engang, så skriv ned i kommentarfeltet, vi vil rigtig gerne høre jeres mening. Plus, vi også gerne vil høre, hvis I kender en homiet, eller whatever, som har en rigtig fed samling, så skriv ned i kommentarfeltet, så vi gør, hvad vi kan for at komme ud og besøge den person. Tak fordi I fulgte med, og vi ses næste gang.